velkommen til Minecraft. episode 1. Men Louis kender nok min kanal. For jeg har lige startet en for 3 dage siden cirka. Jens og Man. Og nu er jeg sammen med Jens og Man. Jens og Man. Han har fået nyt skin, det er jeg også. Nej, nu skal vi finde et træ. Se lige den der ø. Hvor? Herop. Det er ikke nogen ø. Der Nå, var jeg. den skal vi bo på. Seriøst? Ja, selvfølgelig. Nej, vi skal ikke bo. Vi skal ud og have noget eventyr. Vi skal bo på den der ø. Nej, vi skal ud og have noget eventyr. Først skal vi lige have et hus. Okay, det behøver ikke at være det. Men når vi kommer til stykket, så skal vi... Jeg samler lige noget mad sammen. Ja. Væk. Okay, den står på fredelig. Nej, let. Den er på let. Ja, så du samler mad, inden jeg samler. Nej, jeg køber ikke. Jo, er du blevet skør? Det står på let, hvis vi bliver sultne. Yes, a man has just... Luk lige døren. Jeg siger det til min far. Jeg har vel bare 3. Det lægger så meget, at hver gang jeg slår konen, så sker der ikke noget med den. 10 sekunder efter, så begynder den at ske noget. Du kan ikke. Det kunne være meget. Så laver vi det en dejlig. Den må svømme ned i den her sø. Mærkeligt kø. Og hvis det ikke er kø, det kan svømme. Selvfølgelig kan de det. Skal du gå op inden? inden? Okay, så kigger på mig. Skal du gå op inden du drukner? Nå. Det er fedt. Nej, mand. Dø nu. Jeg hader dig. Du skal dø. Det er faktisk fedt. Det er fedt. Til Minecraft. Det passer altså til Minecraft. Ja. Vi lægger den her ud på YouTube. Jeg vil stadig ikke, når du kan være lidt sjov. Stadig. For se mig. Det var bare en stor prut. Ja, du laver alle mulige spændende ting. Hvad? Spændende, det ved jeg ikke. Jeg står bare hakker træ. Nå. Hjælper du mig lidt med at hakke træ, eller hvad? Jeg har bare ikke så meget med. Nej, okay. Prøv at se, hvor fedt det ser ud. Lige nu den går i luften. Du bliver... Vi er sulten. Eller du er sulten. Du er sulten. Nej. Go shot it. It's shit mistake. Du skal ikke løbe hurtigt, okay? Har du spist maden? Okay, lav lige en ovn. Hak nogle træ, lav en ovn. Hak nogle træ og lav en ovn. Ja, okay. Lav en ovn. Hak. Noget træ. Lav nogle planker. Lav en pickaxe. Det flyvende træ. Jeg har gjort det til flyvende træ. Har du... Ja. Jeg har højt gas. Nogle syrede træer. Eller solsikke. Nej, det var ikke solsikke. Kan du finde de der dark træer? Det tror jeg godt, vi kan. Der er en vinterskov. Jo. Det er bare en almindelig skov. Nej. Hallo, Det er dark. Det er dark træ. Nej. Jo, prøv at gå over Nej, og det er hugge. almindelig vinter. Prøv at gå over og Det er hugge. almindelig vinter. Ja, prøv at hugge. Tag den. Nå, et græntræ. Det er en helt almindelig skov. Det er det jo. Vinterskov uden... Ja. Så er det jo ikke en vinterskov, det er bare en almindelig skov. Pinde. Hvid okse og... Du kunne måske lave det svært. Ja, og husk, du skal brænde maden. Jeg skal nok hakke noget kul. Vi skal også lave det svært. Okay, men jeg laver lige...
Hey Jens, jeg har lige noget til dig. Hvad er det? Nå. Nu kan jeg se det foran mig. Nej, jeg har 2. Nå, nu. Det er ekstra. Lav et hus, lav et hus. Nej, nej. Lav et hus. Så, godt, nu har jeg 2 nu. Ja. Okay, tag lige den der værktøjskasse. Ja. Undskyld, vi ikke taler sådan hele tiden. Det er meget fordi, at når man koncentrerer sig, så taler man ikke lige så meget. Er du enig? Ja. Det er jo sikkert noget. Jeg kunne være mærkelig nu og gøre sådan her. Ej, det gør du ikke. Det kommer jeg engang til at gøre med en diamond pickaxe. Med 2 diamond pickaxe. Ej. Og var det helt nyt? Ja. Ej, han vil, jeg kan lige vise det, han vil gøre sådan her. Og det kan vi så til at gøre med diamond pickaxe. Det er sådan en rainbow baghoved. Mhm. Ej. Okay, Jens. Den gode udsigt. Små blomster. Jeg kigger altid det hurtigt ud. Okay. Hvad var det der? Dyr, det er dyr. Det kommer monsterne. Man! Der er en creeper! Hjælp! Den er ikke efter dig Jo, mere. den er, mand! Løb herhen. Og du er tæt på at springe. Lav et eller andet, så jeg kan komme op. Jeg kan ikke komme op. Sådan der. Der nok. Hvis jeg havde det svært, ville jeg godt gå ud og kæmpe om. Hey, Vi laver Jens. bare et svært. Jens, Hallo, lav den der ovn. jeg har ikke noget stik. Find noget. Jeg vil se, hvad jeg kan det. Og Jens, Så. du må ikke tage nogen af mine ting, okay? Jeg lægger dem herover. Hvor? For jeg prøver over i det her hjørne. Hvor? Okay? Ups. Det er fjort. Jeg har lige sagt, du må ikke tage noget. Okay, bare behold det. Oh! My God! Nej, jeg faldt ud! Jens! Jens! Kom her ned, zombie. Godt. Ikke rør min ven. Hvordan kom de derop? Det ved jeg ikke. Jeg ved det godt. Der er et hul i siden. Jens! Der er et skelet! Løb nu i. Jeg gør også, at det koncentrerer sig om mig. Ups. Jeg gør ikke, det skal lidt noget. Jeg er bange. Okay. Jeg er bange. De kan komme op herover. Skrid til dumme